alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg kan simpelthen ikke... Altså... en dårlig start. Jeg kan virkelig ikke altså forstå, at det er blevet december måned. Hvor blev det her år af? Jeg synes, det er så crazy. Jeg er også virkelig sådan glad og stolt indeni, fordi i dag kommer jeg til at lave min måneds favoritvideo fra november måned, hvilket betyder, at jeg har lavet 11 af de her videoer, og så mangler vi kun december, og så har jeg faktisk opnået det mål, jeg ligesom satte mig for. Og det er jeg mega stolt over. Og nogle gange skal man huske at sige højt, når man er stolt af noget. Lige klap sig selv på skulderen, og... tommel op. Mest fordi, som jeg har sagt igennem alle de her videoer, så har de her slet ikke været overdrevet populære. Det har været nogle af de mindst sete videoer på min kanal det her år. Men jeg er glad for, at jeg har holdt ved mig selv og stadig lavet dem. Fordi for mig handler det ikke om, hvor mange der ser med, hvad der er populært. Det handler om, at dem der faktisk ser med, synes det er hyggeligt. Og jeg har synes det har været hyggeligt. Og det er faktisk det, der har betydet allermest. Så jeg... er virkelig glad og taknemmelig for alle jer, der har set med i de her videoer. Jeg er virkelig glad for den ene person, der indtil videre har lavet en kommentar på min seneste video omkring, at hun godt kunne tænke sig, at jeg faktisk lavede de her år opbrugte produkter. Fordi, igen, det er ikke noget, jeg tænker er så populært. Det er ikke noget, folk sådan virkelig gerne vil se. Så der bare er nogle få mennesker, der har lyst til at følge med, der vil se de her videoer. Kæmpe stort tak til jer. Det betyder virkelig meget. Jeg føler altid lige, at jeg skal komme med sådan en prædiken, inden jeg starter, fordi jeg jo godt ved det hele, og det er vigtigt for mig at sige højt, fordi igen, det betyder helt vildt meget for mig, og jeg er en person, der virkelig godt vil vise den her taknemmelighed, fordi igen, det betyder fucking meget for mig. Vi er altså kommet ind i december, hvilket betyder, at jeg har tænkt mig selvfølgelig at vise nogle af de favoritprodukter, jeg har været ekstremt glad for her i november måned. Som altid vil alle produkterne være linket ned under til dem, jeg kan finde. Inden jeg snakker for meget, fordi I'm always doing that, håber jeg, I har lyst til at gå lige ned under lige nu og her og give den her video et kæmpe like. Det kan også være, at I lige har lyst til at gå ud og hente lidt eller andet at drikke, fordi det bliver som altid en mega chill video. Så tænker bare, at vi skal komme direkte ind i videoen. Jeg vil i dag starte med min mad- og drikkefavoritter. Jeg har simpelthen haft den mærkeligste favorit. Altså det vil jeg ærligt talt godt sige, og jeg forstår det ikke. For jeg har simpelthen i november måned købt ekstremt mange af de her mørk chokolade Marie. Helt ærligt, den er fucking kedelig. Altså det er en Marie-kiks med chokolade rundt om. Jeg kan godt spise Marie-kiks, hvis det sådan er det eneste der er, så det er ret hyggeligt. Og jeg kan da huske det her med sådan Marie-kiks og skumfidus og chokolade. Mums. Men det er ikke særlig tit i mit voksne liv, at jeg spiser Marie-kiks. Og jeg ved ikke hvorfor, jeg har synes de her har været en virkelig god snack. Det er ikke engang fordi de er super billige. Jeg tror at sådan en her i Føtex koster 15 kroner. Der er faktisk kun 15 stykker i, det så jeg først nu. Men jeg tror synes det er min fjerde pakke jeg har, og jeg har jo faktisk gemt den her, fordi jeg vil vise den til jer. Jeg tror bare, det er sådan, nogle gange har jeg brug for et eller andet go-to snack herhjemme, hvilket selvfølgelig er lidt træls, og der ved jeg ikke, hvorfor jeg synes, de her har været ekstremt gode. Jeg kan bare virkelig godt lide chokolade, og jeg har en eller anden tanke i mit eget hoved om, at det her, det er bedre, end at spise en hel plade marabu. Det er det måske også, men det er ikke fordi, det er super meget bedre. Men jeg har virkelig spist mange af dem, altså, de smager godt, men jeg kunne også godt have fundet noget bedre. Så det er sådan lidt en mærkelig favorit, for jeg forstår det ikke. Men er du sindssyg, har spist mange af dem. Hvis man følger med ind på Instagram, tænker jeg ikke, at det her det kommer bag på nogen. Fordi jeg har drukket et par Bold. De har simpelthen lanceret en helt ny variant, som er deres Protein Ice Espresso. Jeg har fra starten af, jeg så Bold i Løvens Hule, været ekstremt glad for deres produkter. Især fordi jeg er typen, der rigtig godt kan lide iskaffe. Jeg kan godt lide sådan en iskaffe to go. Og jeg synes generelt bare, at deres smager ret godt. Man kan også få de her sådan helt standard i Føtex og Netto til 5 kroner. Dem kan jeg også godt lide, men jeg synes, de er sådan lidt mere søde, hvor jeg føler lidt det, at det er 3 shots espresso, hvilket det jo også er. Jeg har simpelthen været så heldig, at de sendte mig en kasse. Det gjorde de også med deres sidste, hvilket jeg er mega glad for, fordi igen, jeg kan virkelig godt lide det. Jeg ved ikke, om det er sådan en mental ting, men jeg føler, når jeg drikker sådan en her, så får jeg bare lige sådan ekstra niveau, og jeg bliver bare sådan lidt mere power. Og jeg ved ikke, om det er sådan hele konceptet også ved det, der bare gør, at jeg føler mig sådan, nu er jeg sgu klar til dagen. Jeg synes i hvert fald bare, at de er et prøvesmag værd, hvis man godt kan lide at drikke iskaffe. Jeg glæder mig faktisk til de dage, jeg drikker ind om ugen, for det bliver ikke hver dag, men et par gange om ugen. Jeg tænker at tage lidt make-up favoritter, fordi jeg har lige 3 styks. Igen, hvis man følger mig på Instagram, så har jeg været på ferie i november, hvilket faktisk er første gang nærmest i mit liv, jeg har været det. Jeg har produkt med, som jeg ikke tror, jeg har snakket om før. Jeg er ikke sikker, fordi jeg tror faktisk også, jeg havde det med, da jeg rejste i sommerferien. Men jeg tog det op fra kælderen, og det gik bare op for mig, hvor glad jeg var for det her produkt på ferien. Det er simpelthen det her Young Lab Daily Sun Scream Cream SPF 50. Til normal dry skin. Jeg tror faktisk, jeg har fået den her i en form for goodie bag. Goodie box hedder det jo. Eller lady box, eller sådan noget lignende. Det har jeg været medlem af før. Den har egentlig sådan ligget i kælderen, fordi det er jo ikke altså sådan, hver dag, jeg føler, jeg har haft brug for SPF, selvom at
mange siger, at det skal man gøre i sin hverdag. Jeg er en person, der bliver ekstremt rød. Altså det gør jeg generelt, og jeg er også rød på brystet for ferien. Jeg blev også lidt rød på skuldrene. Jeg er ret vant til det, men jeg ved ikke helt, fordi jeg brugte den her hver dag. Den har sådan lidt farve i, men der står, det er en SPF 50, og jeg blev slet ikke brændt i ansigtet. Og det er faktisk nærmest første gang sådan på ferie, jeg ikke er det. Hvis altså næsen plejer at være sådan lidt øv eller panden. Jeg synes, den var mega god. Den er virkelig let og dejlig på huden. At den seriøst holdt mig clean på hele ferien, og senere på ferien, da min kæreste var blevet forbrændt i ansigtet af at bruge min normale solcreme, der begyndte jeg faktisk også at bruge den her, selvom der var farve i, så det er ikke sådan noget, der dækker, synes jeg i hvert fald. Men altså, det er et fucking godt produkt, og jeg kommer helt sikkert til at have det med sådan på ferien, når jeg skal afsted, fordi det har virkelig beskyttet mit ansigt bedre end min solcreme generelt gjorde. Jeg føler lidt, når vi sådan kommer ind i sådan den her mørke tid, så har man sådan lidt brug for sådan ekstra konturering. Jeg er generelt ikke sådan en person, der konturerer super meget. Det er bare lidt solpuder i ansigtet, og så er det det. Men jeg føler bare, at vinteren gør, at man sådan har, altså det ser flot ud, når man sådan er lidt mat i huden, og så lige lidt konturering. Og en af de paletter, jeg sådan er ekstra glad for, er virkelig gammel. Det er en Kat Von D palette, som jeg på et tidspunkt var meget excited for, at jeg købte i min YouTube-karriere. Det er simpelthen den her. Kan vi lige... Hej, kamera. Man kan nok også godt se, at den er brugt en del. Den her desværre faldet af. Det var lidt øv. Men det er faktisk den farve, der sidder herovre. Den, der sidder yderst, synes jeg bare har en virkelig sådan kold tone. Der er virkelig flot på huden. Jeg synes generelt også, at de her to pudre, som jeg også har brugt ret meget, er virkelig god under øjnene. Den er bare virkelig god at sådan have med, også da jeg var på ferie. Men også, hvis jeg nu ikke sover hjemme, så er det bare mega fedt at have både solpuder, konturering og puder i en. Derudover er der også et spejl i, hvilket er møgsmart. Den her har holdt mig i så mange år. Altså sådan, det er helt sindssygt. Jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg kommer til at komme igennem den. Men sådan nogle produkter kan jeg også godt lide, især puderprodukter. Der er nok et tidspunkt, hvor man sådan lige bliver nødt til at tænke sig om produktet stadigvæk dur, fordi det bliver også lidt klamt. Jeg ved også, at december måned bliver den her en kæmpe favorit. Som jeg sådan har sagt meget igennem sådan de her favoritvideoer, så har jeg ikke så meget forstand både på hudpleje, hårpleje og makeup. Men jeg bruger bare de ting, jeg føler, der passer til mig, og derfor kan jeg godt lide sådan at fortælle det videre, fordi det er oprigtigt noget, jeg er glad for. Nok mest fordi jeg ikke går så meget op i det, så jeg endelig finder nogle gode ting, så skal jeg bare snakke højt om det. Det har også gået op for mig, når jeg sådan har skudt ting her i november, at jeg går jo ikke rigtig med øjenskygge, men jeg føler igen, når vi kommer til sådan den kolde tid, så kan sådan et lidt mat øje bare virkelig gøre noget. Og da jeg gjorde mig klar til en julefrokost for nogle dage siden, der gik det bare op for mig, at jeg har været så glad for den her palette, når vi er gået med ind i november måned. Jeg har ikke helt lige lyst til at udtale, hvor den er fra, fordi det ved jeg ikke. Men det er sådan en nude palette, som har så mange flotte farver, som bare passer så godt til den her årstid. Jeg har faktisk lige ved at ramme bunden på den her, hvilket jeg synes er ret imponerende. Og i weekenden, der brugte jeg de to lyse, og så brugte jeg faktisk det mørke sådan op i creasen, hvilket jeg heller ikke sådan har gjort før november måned. Og jeg synes bare, det så virkelig, virkelig flot ud, og så lige døb hånden i noget shimmer. Altså, jeg synes faktisk, at jeg så virkelig flot ud. Og så gik det bare op for mig, at sådan generelt, når jeg sådan skal et eller andet, så bruger jeg ret meget de to farver her, fordi så får øjet også lige sådan lidt ekstra farve, men jeg synes bare, at den fortjener lidt kærlighed, fordi jeg har ikke sådan snakket så meget om den i forhold til, hvor meget jeg egentlig har sådan haft glæde af den i løbet af året. Og igen, i de kolde måneder, så er de her sådan beige-brunlige farver er bare virkelig fedt. Det lyder som om min computer vil være let i baggrunden. I'm so sorry. Vi kan tage lidt hudpleje, jeg har her. Jeg tror faktisk lidt, jeg har snakket om de her før, men igen, kold tid gør bare tør ansigt. Til at starte med har jeg været rigtig glad for de her fra Pure & Care, som er sådan nogle øjenmasker. De her, de kan købes i normal. Jeg har nærmest lige købt den her. Jeg skifter lidt imellem, hvad for en farve det er. Det kommer lidt an på, hvad der sådan lige fanger mig den dag. Det her, det er med C-vitamin og noget hyaluron. Men man kan jo også købe dem i den her form, hvor jeg har købt den grønne, som vist er også med hyaluron. Det lyder så dumt. Jeg synes bare, at det her det er mega fantastisk, og jeg kan virkelig godt lide at bruge dem, fordi jeg føler bare tit, at jeg sådan døjer med ret mørke rande under øjnene. Jeg føler tit, at jeg sådan er virkelig tør under øjnene, og sådan, jeg føler bare, det er sådan et sted, jeg sådan glemmer at pleje mig, også fordi når jeg endelig sådan bruger en eller anden creme eller maske, så kan jeg ikke så godt lide at komme tæt på mine øjne. Så der er det her bare et virkelig godt alternativ for at få lidt ekstra fugt. Jeg synes generelt, det her det er smartest, at man kan købe sådan en her til hvad 30 kroner, hvor der er en masse styks i. Men hvis man nu ikke sådan ved, om det er en, så synes jeg egentlig, det er ret fint bare lige at prøve de her. Og det er faktisk nogle af de bedste sådan øjenmasker, jeg synes, jeg har prøvet. Og jeg synes generelt, Pure & Care gør det virkelig godt. Jeg føler før i tiden, at jeg har snakket lidt om sådan skrop på
benene og kroppen. Jeg synes, det er virkelig svært at sådan have fundet en ordentlig en. Det føler jeg, jeg har nu. Jeg har lavet en fra Nivea i en tidligere video. Men jeg har faktisk aldrig nogensinde skrubbet mit ansigt eller sådan krop før det her år. Og det kan jeg godt mærke, at det har den virkelig haft glæde af. Jeg synes, det har været sindssygt svært at finde en god ansigtsskrub, fordi skrub hedder det. Skrub. I don't know. Nu siger jeg det bare. Jeg synes virkelig, det har været svært at finde en god sådan til ansigtet, fordi kornet helst ikke sådan må krasse for meget. Det må ikke gøre ondt. Det må ikke svige, men der skal også være lidt i. Og nu har jeg prøvet den her fra Nivea, som jeg faktisk tror, jeg har fået i en Nivea julekalender, jeg havde på et tidspunkt. Man fik en masse produkter, og jeg føler bare, at det er først nu, at jeg ryddet op i mine ting, efter jeg flyttede. Og jeg synes faktisk, den er mega perfekt. Den har korn, som ikke gør ondt. Jeg synes, den dufter virkelig, virkelig godt. Og så føler jeg også bare, at den sådan ikke får min hud til at blive tør. Jeg synes også, jeg har brugt sindssygt mange produkter i badet, hvor sådan efter jeg har brugt dem, min hud har været så forfærdeligt tør, at det sådan har været helt vildt. Og når man så lige propper varmt vand på, så gør det ikke rigtig bedre. Hvor den her efterlader også bare huden virkelig, virkelig blød. 100 på, den koster ingen penge. Igen, jeg kan godt kunne se, når jeg så endelig nu skrubber min hud og krop, hvor meget dødt, klamt hud der er. Så jeg synes, at det er super ærgerligt, at jeg ikke har gjort det her før, i stedet for nu, når jeg er tæt på 30. Men igen, der er bare nogle ting, der sådan først går op for mig nu, fordi jeg sådan ikke rigtig føler, at jeg sådan har haft nogen, der lige har banket mig i hovedet og sagt, måske skulle du lige bruge det her. Så det er også derfor, jeg tit godt kan lide at give mine råd videre, fordi hvis der bare sidder et menneske og tænker, så vil det virkelig varme mit hjerte. Hårde produkter. Ja tak. Et af dem sidder jeg lidt og piller lidt ved i dag. Jeg har simpelthen været ekstra glad for min styler fra Nigma. Lige pt. Er jeg faktisk nærmest kun Nigmas styler. Det eneste, jeg selv har tilbage, er mit glatte arm. Så jeg ikke lige ved, om jeg får GHD. Det ligger på jorden, det var derfor. Men jeg har så både skiftet mit krøllejern og sådan mit wavingjern ud med Nigmas produkter i det her år, fordi fuck, jeg synes, de er gode. Altså virkelig. Det her, det er altså deres auto twister, tror jeg, den hedder. Og da jeg så det her produkt første gang, der var jeg lige ved at falde ned af stolen, fordi det her skulle mit hår bare ikke komme ind i. Jeg synes virkelig, jeg har set mange af de her sådan skrækhistorier, især med de her produkter, hvor håret sådan skal ind i og køre rundt, og så sidder det fast, og så brænder det af. Og jeg tænkte, no fucking way. Men jeg vil sige, jeg er så positiv overrasket. For det første synes jeg, at det er virkelig let at krølle sit hår med. Jeg har faktisk gjort det i dagens anledning, og det var fordi, jeg var til frisøren i går, lige for at tage nogle spidser og farve mit hår, og ville gerne lige se, hvordan jeg sådan kunne style det. Men for det første tager det mig ikke engang 7 minutter at krølle hele mit hår. Og jeg bruger det altid på 180. Den har sådan en lille knap her, så man kan dreje højre og venstre fra, hvor man krøller sit hår, så ligesom pandehåret kommer væk fra ansigtet, krøllerne kommer væk fra ansigtet. Mega smart, for det har jeg aldrig kunne finde ud af med et normalt krøllejern, hvordan man gjorde for det passede bedst. Du kan også sætte en timer på, hvor langt dit hår skal være inde i den. Jeg havde den i dag på 10 sekunder, tog en tot ind i, trykker, kører rundt. Derudover er det også smart, fordi den har den her ud over, hvilket betyder, du kan altså stå sådan her og holde på den, imens du krøller hår, hvilket gør, at du ikke brænder dig. Det har jeg også gjort rigtig mange gange. Du kan også bare lægge den på jorden, lægge den på whatever hvor. Altså, det lyder som om, det er en reklame for den her, altså sådan virkelig. Men det er et virkelig godt produkt, jeg har været virkelig glad for det, og jeg synes virkelig, at Nigma gør det så godt, og deres stylingprodukter er ikke de eneste, jeg ejer og har været glad for. Fordi mit andet hårde produkt i den her måned er også fra Nigma. Det her, det er altså Nigma Styling Glitter Sticks. Jeg har faktisk 3 pakker her. 2 af dem har jeg faktisk købt selv. Det er dem, der er her i, og den her har jeg fået sidst, jeg var til et event. Det er sådan en lille pakke her, hvor der kommer en masse sådan glitter stone, som du både kan bruge til ansigtet og håret. Jeg brugte de her, da jeg holdt fødselsdag. Jeg har brugt de her, når jeg har været til fester. Jeg har været til julefrokost, og det er så mega smart. Jeg er 100% sikker på, at jeg kommer til at bruge nogle af de her til nytårsaften. For det første koster de ingenting. Og de er mega let bare at påføre. Du tager bare en af og trykker den ned i hovedbunden lige et par sekunder. Af, og så sidder den der. Jeg er mega fan af hele det her koncept. Altså sådan, jeg ved, at det her det kommer til at være en favorit det næste lange stykke tid fra min side af. Jeg er vild med det. Altså sådan, jeg sidder lige og kigger på dem, fordi jeg er sådan, fuck, hvor er det smart det her. Som altid har jeg selvfølgelig også tænkt mig at anbefale en lydbog eller podcast. Jeg bruger jo appen Podimo, fordi Podimo har en masse eksklusive podcast. Men i dag har jeg faktisk tænkt mig at anbefale en lydbogsserie. Jeg jo er på lager, og derfor så hører jeg ret meget lige for tiden. Og der kan jeg virkelig godt lide at høre lydbøger, fordi de tit varer længere tid. Og jeg har simpelthen formået at høre 4 lydbøger fra den samme forfatter. Det er altså forfatteren Anne Gro, tror jeg hun hedder. Hun har altså lavet den lydbog, der hører Mysteriet i
genbrusen, nøglen til mor, døden i kurbadet og ligene i lysthuset. Jeg elsker jo krimibøger, så det her det var bare en perfekt serie for mig. Jeg kan virkelig også godt lide de her lydbogsserier, hvor man følger nogle bestemte personer og sådan både hører om mordet og hvordan det bliver løst og hvad der sker og hvem de interviewer, men også følger de her karakterer. Der synes jeg det er fedt, når det er sådan en serie, fordi man sådan føler, man lærer dem at kende, man hører sådan lidt insider om dem. Og jeg synes den her serie var så god. Jeg formåede at høre alle fire nærmest fra sådan slut oktober og hele november, og jeg tror altså der var over 12 timer i hver bog. Det er i hvert fald for mig virkelig en anbefaling, hvis man godt, ligesom mig, godt kan lide at høre lidt krimibøger, så det er altså en serie, jeg vil mene, man skal tage fat i. Og som sagt, så er det sådan, at jeg har muligheden for at kunne give jer en gratis prøveperiode, hvis I kunne tænke jer at prøve Podimo. De har som sagt både lydbøger, podcast og også eksklusive podcast. Så der er altså en masse god lytning, hvis man godt kan lide det. Til sidst i dag vil jeg lige vise nogle random favoritter, fordi det er noget tid, siden jeg har haft dem med. Jeg føler lidt, at det giver sig selv. Vi kommer ind i en tid, hvor jeg synes personligt, at malebøger er mega hyggelige. Det begynder at blive mørkt, hvilket betyder, at jeg synes, det er virkelig svært nogle gange sådan at lave ting i sin lejlighed. Det kan godt være, det er bare mig. Jeg kunne godt bare sætte mig for min computer, men nogle gange har jeg også brug for at lave noget andet. Og for mig er malebøger bare et virkelig godt sted at sådan forsvinde hen. Den her, den er altså købt i Bog & D. De her fra Johanna Basbrut. Det tror jeg ikke er sådan udtalt. Men de er virkelig, virkelig fine. Som I kan se her, så er jeg i gang med at male en svamp. Nu forsvandt den lige der. Jeg synes bare, at de her malebøger er virkelig fine. Der er rigtig meget sådan forskelligt at male. Der kan være motiver, men der kan også være sådan nogle her, hvor der er forskellige små ting. Jeg har lavet sindssygt mange forskellige. Det her, det er Den Vidunderlige Verden. Jeg synes bare, at det er meget hyggeligt. Min sidste favorit har jeg taget med i random, fordi det her har jeg fundet i normal til 10 kroner. Og det er simpelthen sådan en lille dufte parfume her. I og de toilet, eller hvad de hedder. Men jeg kan næsten ikke se, hvad der står på den. Men som sagt, jeg har købt den her til 10 kroner. Jeg forventede ikke super meget, fordi jeg ville egentlig bare gerne have en parfume i min taske. Og jeg mener det. Jeg har virkelig fået mange komplimenter for, at den er på. Jeg har fået flere komplimenter for, at den er på, end jeg har for min Revlon, som jeg går med til hverdag. Det er helt sindssygt. Og det er bare sådan en lille lorteparfume her. Til 10 kroner. Jeg har sådan set ikke set den lige siden jeg har været normal, hvilket jeg har været ret ked af det over, fordi jeg følte, at jeg bare skulle have et helt lager af dem. Jeg føler også, at det sådan, på den måde har været en god favorit, fordi det er ikke det er så sat at sige. Men jeg føler ikke, det er så tit, jeg bliver komplimenteret for min duft. Det lyder det er forfærdeligt at sige højt det her. Selvom jeg godt ved, at jeg sådan dufter Revlon eller hvad jeg gør, og det må da dufte godt. Men altså, den her har været meget bedre. Så sådan, det synes jeg er lidt vildt. Derfor prøvede jeg også med i random, fordi jeg havde faktisk ikke tænkt, at det sådan skulle være en stor favorit for mig. Den dufter også virkelig godt, synes jeg. Mega sødt. Så den håber jeg, at jeg på et eller andet tidspunkt finder igen, fordi den er god. Igen en lang video af mig, der sidder og snakker. Det er som om, jeg aldrig får lov til at snakke med nogen, fordi når jeg snakker med jer, så kører jeg bare sådan her, og det er helt vildt mærkeligt. Men jeg håber helt vildt meget, at I har nydt den her video. Jeg tror måske lidt, at mine decemberfavoritter kommer til at blive sådan mine all-time favoritter for hele det her år. Måske hvor der er 2 eller 3 produkter i en kategori, for så tænker jeg sådan at lave en form for afslutning for de her favoritvideoer fra 2023. Det må vi se på. Det var egentlig bare lige en tanke, jeg sådan lidt havde. Så jeg håber virkelig meget, at I har nydt den her video. Tusind tak til alle jer, der har set med, og til jer, der kigger på mig lige nu. Husk endelig at gå ned og lægge den her emoji nede i kommentarfeltet, og så håber jeg bare inderst inde, at I har det mega, mega dejligt. Hej hej!